det er så stort. Det bliver simpelthen så fantastisk at se alt det liv, og glæder mig til at byde alle besøgende velkommen. Jeg glæder mig til at tage imod alle de mennesker, der kommer og har sommerfugle i maven og er spændte over, hvor skal jeg stå, og hvad synes du, og se alle de lækre designting, og se alle de kreationer, som folk har brugt et halvt år nu på at lave. De er spændte, og de glæder sig, og det er slaraffenland for de besøgende at komme ned. Der findes ikke noget andet i landet end det her. Der er ikke nogen steder, hvor man kombinerer det maskuline og det feminine og laver et udflugtsmål, hvor man kan få en oplevelse, og man kan blive inspireret for hele familien. Men man må pille i alt. Der er ikke noget, der er forbudt. Mor og far er her ikke. De kigger på noget andet.